Randi, det startede jo ikke med, at han slog dig. Det startede med, at I elskede hinanden. Men hvad var det, der kom sådan først, inden volden startede, hvor det sådan, så småt begyndte? Jamen, det var jo mange af de der små bemærkninger, psykiske voldsepisoder, hvis man kan kalde det på den måde. Så gik jeg i det forkerte tøj, så kiggede jeg på det forkerte, så kiggede jeg for meget. Så var der nogle forskellige ting, jeg gjorde forkert og fik negative kommentarer på. Og så begyndte det ellers langsomt at udvikle sig fra at hive en dyne af og så til slag. Hvad var det, han kunne finde på at sige til dig sådan helt konkret der i den første fase? Jamen, det var jo, at der ikke var andre, der ville have mig. At jeg ikke så godt ud. At jeg gik i det forkerte tøj. Så havde jeg for meget sminke på. Altså nogle negative bemærkninger. Inden vi går videre til dig, arkitekt Holger Olsen, er der noget i det her, vi lige har hørt, som du kan genkende? Det er meget let genkendeligt. Det var faktisk sådan, det hele begyndte. Før det blev fysisk vold, så var der meget psykisk terror. Psykisk terror, det kan være alt fra som, hvor ser du ekstraordinære munter ud der, hvem har du mødtes med, og til hvem er din nye veninde, hun ser lidt billig ud, og hvorfor skal du være venner med hende, skal du til at være billig som hende. Det kan være rigtig, rigtig mange ting, og det kan også godt være, at der bliver sagt, jamen du ved godt, du ikke er noget værd, fordi du er en kvinde. Altså sådan nogle psykiske, meget, meget specifikke, nedbrydende ord. Det ligner jo meget hinanden. Randi, hvordan gik det så videre? Hvordan var den første voldsepisode? Hvordan opstod den? Kan du huske det? Det kan jeg ikke rigtig huske, men der har været rigtig mange. Men det begyndte selvfølgelig måske med et slag i hovedet, eller meget, meget mildt, hvis man kan sige det på den måde. Men det begyndte jo at udvikle sig til noget større, til noget mere brutalt også. Jeg har haft brud på ribben, har fået smæk med nogle bøjler, er blevet kastet rundt, og det har udviklet sig langsomt fra et slag til noget mere brutalt. Hvordan havde du det, efter der havde været sådan en voldsepisode? Jeg var selvfølgelig bange og var frygtet, havde angst, havde svært ved at genkende mig selv fra den, jeg var før. Man står meget på et vippebræt. Jeg vidste godt inderst inden, at det ikke var rigtigt, men alligevel så havde jeg det på den anden måde. Måske har jeg gjort noget forkert. Måske er det også mig, der er noget galt med, fordi det var det, man fik at vide hele tiden. Og så stod man også meget og tvivlede på, om det også var normalt. Fordi det føltes jo meget normalt, at det var en del af et forhold, at man skulle behandles på den måde. Hvad med smerten? Altså, brudte ribben og sådan noget, det er jo noget, der gør ondt. Hvordan havde du det med det? Jamen, til at starte med, der gjorde det jo virkelig, virkelig ondt. Meget ondt. Men efterhånden, som tiden gik, så kunne jeg få en masse slag, uden jeg sådan rigtig kunne mærke det på kroppen. Måske fordi kroppen var vant til det, og jeg måske var forberedt på, at der skulle komme nogle slag. Så til sidst så havde det sådan, en gang til, det skal jeg nok overleve igen-agtigt. Så til sidst så kunne jeg faktisk ikke mærke, at jeg havde ondt, havde sæbeøje eller et eller andet, så tænkte jeg, kan jo ikke mærke det alligevel. Nogle gange kunne du jo også mærke det komme. Jeg kan huske, da vi talte sammen her før udsendelsen, fortalte du, at der havde været en byfest, hvor han var kommet ud i noget klammeri, hvor du sådan ligesom vidste, at der var optræk til noget. Kan du lige beskrive situationen der? Efter sådan en byfest, så kom han op og toppes lidt med nogen. Og så kunne jeg godt mærke, at hvis jeg går med hjem nu, så er det mig, det går ud over. Og det var faktisk første gang efter, jeg tror det var efter 5 år i forholdet. Jeg sagde det til en meget tæt veninde, at der foregik noget i hjemmet, som ikke burde foregå. Så